Åh, det er skønt at være bag rattet i en Alfa Romeo igen. Det er jo sådan, og det må jeg blankt erkende, mit yndlingsbilmærke er efterhånden blevet reduceret til noget nærmest ikke eksisterende. Men der sker ting og sager på den front, det fortæller jeg lidt mere om senere i videoen her. Det er jo sådan med Alfa Romeo og jeg, at det er ligegyldigt hvilken en af deres biler jeg kører i, så giver det mig den her fantastiske køreglæde, hvor jeg sådan virkelig mærker bilen. Og nu er jeg så taget til Milano for at få de første indtryk af den nye Tonale med plug-in hybrid teknologi i en video, som vi præsenterer i samarbejde med Drive Clever. Her undgår du dyre regninger, når bilen skal på værksted. Bilen er simpelthen dækket ind på en lang række områder efter dit ønske og behov. Til en fast pris om måneden, se mere på driveclever.dk. Og så må du meget gerne give videoen her et like. Del den, kommenter den, bare gør et eller andet. Det hjælper os nemlig rigtig meget i det store spil. Du må også meget gerne huske at abonnere på vores YouTube-kanal. Og så skal du også lige huske, at vi er kommet på TikTok, så fang biltasteren der. Er Tonale så en ægte Alfa Romeo? Giver den mig det her Alfa Romeo DNA, som jeg synes, der er så vigtig i en Alfa? Altså, hvor jeg i gamle dage kunne køre solen sort i en Alfa Romeo, uanset hvilken model det er, bare fordi den kører vildt godt. Altså, nu har jeg jo tidligere på året kørt i den Tonale med mild hybridteknologi. Og dengang sagde jeg jo, at den kører meget som en Stelvio, altså du ved, storsøsteren, den høje crossover SUV. Og sådan er det også lidt i den her. Altså, Tonale er jo også en crossover, og den giver bare de her lidt anderledes en gang imellem vuggende køreoplevelser i sving og kurver, hvor den slags biler har det med at kringe lidt for meget. Og sådan er det altså også i den her Tonale med plug-in hybridteknologi. Gør det så noget? Ja, det synes jeg faktisk ikke engang, det gør. Hvis du er i markedet for en crossover eller en SUV, så ved du forhåbentlig godt, at sådan en den ikke ligger lige så fast på vejen som en hatchback, en stationcar eller en sedan. Tyngdepunktet er simpelthen for højt til, at det kan lade sig gøre. Altså, den kan ikke æde sving og kurver med et ultra fast vejgreb, hvor den suger sig til asfalten på samme måde, som en lav bil gør. Det siger næsten sig selv. Men det er også blevet sådan, at bilkøberen i dag hellere vil have en bil, der er nem at komme ind og ud af, end man gider at gå op i køreglæde. Sorry to say, sådan er det. Og så kan sådan en tosse som jeg snakke nok så meget om, at køreglæde, det er, hvor man æder nogle sving ude på de små veje og alt sådan noget. Det er ligegyldigt, fordi komforten, den er vigtigere for rigtig mange, hvor man blandt andet, som jeg var inde på før, har en langt nemmere ind- og udstigning, end hvor du skal ned i en bil, som du skal i en hatchback, en stationcar eller en sedan. Og det er heller ikke fordi, den kører dårligt, den her Tonale plug-in hybrid, som den danske importør regner med kommer til Danmark en gang mellem påske og sommerferien næste år. Dieselvarianten kommer vist lidt før. Prisen, den kender vi ikke endnu. Og nej, jeg skal overhovedet ikke begynde at gætte på prisen, fordi det kan gå op og ned de næste måneder nok mest op, sådan som situationen er lige nu. Så det skal jeg ikke begynde at gøre mig klog på. Men det der med køreoplevelsen, det kan jeg fortælle noget om. Den kører nemlig som en rigtig Alfa Romeo, selvom den er en crossover, så giver den mig følelsen af, at jeg kører i en Alfa Romeo, og det er jeg rigtig glad for. Den har DNA-køreprogram, altså hvor du kan vælge enten D, N eller A. Bare sæt den i D for Dynamic, og nej, det handler ikke om, at du skal blæse afsted med topfarten, men mere om, at det hele det bliver strammet lidt mere op, så du har den her følelse af, at du kører i en rigtig Alfa Romeo. DNA-køreprogrammet i den her plug-in hybrid variant er i øvrigt blevet nyudviklet til plug-in systemet, så det spiller endnu bedre sammen med plug-in systemet, og det kan jeg faktisk godt mærke. Effektmæssigt hedder det 280 hestekræfter, hvoraf de 120 er på elmotoren. Den har firehjulstræk, ikke sådan hvor det er fysisk forbundet, men elektronisk, som så betyder, at den selv finder ud af, hvor den skal sætte ind med kræfter, når jeg træder på speederen. Det virker rigtig godt. Noget andet, som også virker rigtig godt i den her, det er automatgearkassen, fordi den har en god gammeldags 6-trins automatgearkasse. Det betyder, når jeg træder på pedalen, så går den lidt længere op i omdrejninger, den går lidt længere ud i gearne, så jeg virkelig kan høre motoren, den arbejder. Altså når det kun er benzinmotoren, der er i gang. Det er jo kun en 1,3 liters 4-cylindret motor, men alligevel, den lyder som en rigtig Alfa Romeo. Hvis den kun skal køre elektrisk og kører du kun bykørsel, så kan Tonale køre op til 80 km kun på strøm. Det er da ret godt. Alfa Romeo lover omkring 68-69 km ved blandekørsel kun på strøm. Det synes jeg egentlig også er meget pænt. Og det er lidt vildt at tænke på, at Alfa Romeo Tonale er Alfas første elektrificerede bil. Og allerede om 5 år, i 2027, så har Alfa Romeo et fuldt elektrisk bilprogram med flere nye bilmodeller.
det glæder mit italienske bilhjerte, fordi jeg synes, det er fedt, når der sker noget nyt. Men samtidig så synes jeg også, det er en lille smule skræmmende. Fordi en ægte Alfa Romeo, det er god motorlyd, det er et lækkert udseende og perfekte køreegenskaber. De to sidste, dem skal de nok komme i mål med. Men jeg har lidt svært ved at kapere det der med, at den ikke skal lyde af noget som helst. Så det er ikke fordi, jeg er elbilskeptiker, fordi jeg synes, det er fedt, at der sker noget på den front. Men lyden af en ægte Alfa Romeo, den er jeg ret sikker på, at jeg kommer til at mangle. Nå, kabinen. Jamen, jeg synes, det er et rart sted at være. Den har en fin, nem og brugervenlig infotainmentskærm med en udmærket grafik og en fin responstid. Så har den digital instrumentering. Jeg har et pænt stort rat, selvfølgelig med startknappen her. Skiftepalerne til automatgearkassen bag på rattet. Og så har jeg knapper til det mest gængse, altså til klimaanlægget. Det kan jeg rigtig godt lide. Der er ikke rigtig noget at komme efter herinde. Jeg har også en super fin sædekomfort, som jeg jo altid har i en Alfa Romeo. Så er der bagsædekomforten. Her kunne jeg godt tænke mig, at der var lidt mere plads. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Lige nu der sidder jeg bag mig selv, det vil sige, at jeg ikke har stillet på sædesplacering. Jeg er 186 cm høj, og jeg kan fint være her med min knæ. Jeg har egentlig også en udmærket lårstøtte, men det kniber pænt meget med pladsen i loftshøjden. Der kunne jeg godt tænke mig, at der var lidt mere plads at gøre godt med. Jeg har Isofix-beslag på de to yderste pladser heromme bag i bagagerummet, der klarer den op til 500 liter. Og så må den have 1250 kilo på anhængertrækket. Og så skal jeg lige fortælle dig noget, som jeg faktisk har glædet mig til at fortælle gennem hele filmen. Det er egentlig lidt underligt, jeg har ventet her til allersidst med at fortælle det. Men det er sådan, at fabrikken tror så meget på Tonale, at man siger, der skal ikke være noget. Køberne de kan købe den, og så får de 5 års garanti. Det er ret stort af Alfa Romeo. Det har de aldrig nogensinde gjort før. Tak fordi du kiggede med. Jeg er rigtig glad, hvis du har fulgt med hele vejen igennem. Det betyder meget for mig. Du må også meget gerne huske at give videoen her et like. Del den, kommenter den, bare gør et eller andet med den. Det hjælper os nemlig rigtig meget i det store spil.